Det synes jeg bare ikke, det var nok. Det synes jeg faktisk ikke er en spændende historie. Hvad er det, hvis der er børn, der kigger med? Det kigger jo ikke børn med. Ja, vi prøver at fortælle det. Jamen, så er det lige meget. Jamen, kort lang. Der skal jo en masse mennesker. Men du skal ikke bare bruge Erik eller sådan noget i stedet for? Jo, højt. Ej, du må sgu ikke sige, at de skyder nogen. Det må du sgu ikke. Det er jo... Nej. Kan du gerne sige, at du er pædagogisk korrekt? Jo. Så fortæller du sgu da aldrig sådan noget, det er. For helvede ikke bare sige, at en bil var gået stå ude på motorvejen eller et eller andet. Jamen, jeg siger det bare. Jamen, det er rigtigt. Det kan godt være, at nogen, der siger, at jeg skal være stille, men det er da rigtigt. Fortæl en historie om, det ved jeg ikke, om Tyskland eller et eller andet. Det er jo ikke. Du kan jo mange løgnhistorier, jo. Ja, men det nødder ikke noget, at du... Nej, jeg skal nok lade være med så. Ikke. Jo, så fortæl en ny historie. Nu skal jeg nok lade være med at blande mig. Der var en gang en dreng, der hed Kurt. Kurt, han var en slem dreng. Han havde det rigtig svært. Han boede inde på Amagerfælde. Og han havde sin mor og far. Men far, han var en skidt mand. Kom han ikke hjem med wienerbrød og kager, så fik han et drag over nakken. Så. Var det hver dag? Jeg kender en dag. Ja, det er for fanden. Okay.